Faget handler ikke så meget om, at vi skal spise slutprodukter. Det handler om madkultur. Det handler om at kvalificere sine valg. Jeg vil godt sætte barren højt i min undervisning. Fordi når man stiller nogle forventninger til folk, så flytter de sig også med dem. Deres smagssans er jo ikke udviklingshemmet. Der er de på lige fod med alle andre. Ligesom de øvrigt er på mange andre parametre. Sådan, det er så fint det der. Super. Det er længeligt. Det smager af kanon. Det er fedt, at det er så højt.